Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg er mekaniker og pædagog, og det her det er mit værksted. Her kan man lære at lave motorcykler og crossmotorcykler og knallerter og cykler og ting med motor. Uden for vinduerne her, der er der en bedding og en crossbane og en havn og et hav. Så her kan man også lære at sejle og lære at køre det cross. Og så er der ellers et hus fyldt med alle mulige ting. Det hele afhænger lidt af, hvad du har lyst til og hvad du synes er sjovt. Jeg elsker at lave motorcykler. Jeg elsker at restaurere gamle maskiner. Jeg kan vildt godt lide at få dem til at fungere igen. Og tage noget, som måske var skrald i nogens øjne, og så få det til at blive til noget, der er fedt. Mit værksted er en del af et professionelt værkstedsfællesskab. Her er et smedeværksted og et tømmerværksted og et snedkerværksted. Og hvis man har lyst, så kan man også være en del af det. Her på værkstedet, der tager jeg udgangspunkt i de ting, som interesserer dig. Og du er meget velkommen til at komme ud og komme på besøg. Og hvis du synes, det er sjovt at være her, fordi det skal være sjovt at være her, så kan vi måske finde en plads til dig.